kom ind. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Michaels Badekar. Mit navn er Jonas, og i dag er en helt speciel dag. Og kan I gætte hvorfor? Det tror jeg godt, I kan. Men inden vi starter helt, ja, så har vi altså lige en, der har sendt en lille tegning herind. Og den ser altså sådan her ud. Og det er Nikolaj på 26, som har lavet en rigtig, rigtig flot tegning. Som I kan se, så er det en julemand og en store brune sæk. Han har også et tal stående på sit bryst, og det er ikke fordi han er fodboldspiller, men det er altså fordi, ja, I har gættet det rigtigt. Det er fordi, det er den 24. i dag. Så, nu skal vi lige ud, fordi at den 24. der skal man nemlig åbne den helt store låg i pakkekalenderen. Så, det synes jeg, vi skal gå ud og gøre. Og, der skal vi altså hele vejen herud. Og, ganske rigtigt, her er den helt store låg, og der står ganske rigtigt 24 på. Og kan vide, hvad der gemmer sig bag låg nummer 24. Kan vide, om det ikke er en stor chokolade til mig. Jeg synes, vi skal åbne den. Nej, der var ikke noget chokolade, men til gengæld en meget chokoladebrun mand. Hej, hvem er du? Hej, jeg hedder Nikolaj. Hvordan har du det, Nikolaj? Glædelig jul, jeg har det rigtig godt. Hvor kommer du så fra? Jeg kommer op fra Grønland. Hvor gammel er du? Jeg er 26 år gammel. 26 år gammel. Og jeg har lige mødt julemanden. Nej, det er rigtigt. Velkommen til. Tak for kom det. Kom ind lige udenfor at lukke. Børn, det her det er meget specielt. Der er Nikolaj fra Grønland, der er kommet for at sige hej til os. Hej, og jeg har en gave med til jer. Nej, det er løgn. Den er direkte op fra julemanden. Det er en CD. Det er en CD. Så skulle vi ikke tage og se, hvad der er på CD'en? Det synes jeg, vi skal. Hold da op, en spændende jul. Vi kigger. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Hvad skal jeg dog finde på? Jeg kan svømme i poolen, jeg kan lege i sandet, jeg kan bade i havet. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Hvad skal jeg dog finde på? Jeg kan klappe kage, jeg kan slå en kolbe, jeg kan hoppe baglæns. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Hvad skal jeg dog finde på? Jeg kan holde jul i varmen og give den hele armen. I aften er det os to sammen. I aften er det juleaften, nu er der ikke længe til.